bedste filosofer, vi nogensinde har haft. I forhold til alt det, som jeg har læst i hans bøger. Det er jo utroligt, hvad hans måde at se på livet er. Jeg har virkelig ønsket at kunne falde i et sted, hvor man læser et par sider i hans bog, og så hans bøger, og så hans værker, hvordan han mener, at vi skal leve livet. Altså på den måde, at vi har gjort det på. Hans beskrivelse som at se mennesket og tænke ikke på, at det er Gud, der har gjort det, mennesker gør, men at det er op til ens egen måde at vise tingene, man gør det på. Så han beskriver det på en meget bestemt måde, og er sådan jagttagende over for det, menneskerne de laver. Og det er jeg faktisk meget imponeret over. Når jeg sidder og læser Søren Kierkegaard, så er jeg virkelig imponeret. Sådan sindssygt imponeret. Og det har altid været en stor glæde at kunne læse hans værker. Selvom at han ikke blev så særlig gammel. 42 år gammel. Men det, han nåede at skrive af hans bøger, gør jo, at det er en fantastisk måde at se ens eget menneske på. Hvordan man kan mærke sig selv, hvordan man bør tænke, og hvordan man kan tænke. Hans måde at beskrive mennesker er jo nok noget af det største, jeg nogensinde har læst om. Og det har virkelig været en kæmpe fornøjelse i forhold til det, som jeg nu mener er det rigtige valg. Jeg har ikke på nogen som helst tidspunkt opgivet at læse Søren Kierkegaard. Selvom jeg lærte til at læse, så lærte jeg allerede at læse Søren Kierkegaard som 10-årig. Og det har jo altid fascineret mig siden. Søren Kierkegaard er nok min favoritforfatter af alle. Og det er nok også det, der er tættest på mig selv, i forhold til, hvis jeg skulle skrive filosofi, og så vil jeg nok også skrive noget lignende. Det gør også, at det er nemmere at forstå mennesker, hvis man møder dem. Her sidder jeg med Søren Kierkegaards skriftlige udvalg, og det er en bog, jeg købte for mange år siden, og har læst en del i, men vil gerne genlæse. Fordi her er der forskellige bøger i indholdet. Det starter med at få enten eller, frygt og bæven, gentagelsen, stadier på livets vej, filosofiske smugler, begrebet angst, afsluttet uvidenskabelig efterskrift, en litterær anmeldelse, kærlighedens gerninger, sygdom til døden, indøvelse i kristendom, til selvprøvelse, synspunkter for evig forfattervirksomhed, bladartikler og øjeblikke. Det er nok det der indholdet i denne bog, jeg købte for nogle år siden. Jeg har godt nok læst den en gang, men gerne genlæse den for ligesom at gerne vide, hvem Søren Kierkegaard var og hvordan han skrev. For det er nok en af de bedste ting, jeg nogensinde har læst. Og det er det også. Altså det har jeg aldrig skyld på. Jeg vil rigtig gerne læse mere Søren Kierkegaard hen ad vejen, og ønsker også at købe flere bøger af ham. Fordi at han er sådan en stor personlighed i 1800-tallets Danmark. Mit favoritcitat af Kierkegaard er nok det citat, han brugte på et tidspunkt, hvor han citerer sætningen: livet skal ikke forstå forlæns, men skal leves baglæns. Det er nok det, der har gjort mig mest glad for livet, og den måde, jeg lever på. Fordi jeg tænker ikke over fremtiden, jeg tænker kun på nutiden, på det, jeg oplever i dag, på det tidspunkt, jeg er i. Og det er nok det citat, som er nok af mit favorit i alle hans citater, fordi han har rigtig, rigtig mange gode, og det gør også, at man bedre kan forstå ham som menneske, når man læser hans værker, og det er virkelig fantastisk. Jeg vil selvfølgelig læse mere som Kierkegaard. Jeg vil aldrig nogensinde slippe ham. Også fordi han er en stor del af mit liv, og af min glæde i forhold til bøger og læsning. Og jeg har virkelig, virkelig elsket at kunne studere alt, hvad han har skrevet. Det ene linje efter den anden.
nyde hvert ord, hver gang jeg læser Tom Kierkegaard. Jeg læser mig også online på Erium, og det er jo fantastisk, man kan låne på biblioteket og sådan noget, hvis man ikke har dem selv endnu. Og det gør også bare, at det er bedre for mig at kunne se ind i, hvad Søren Kierkegaard han egentlig havde i tankerne, da han gav de første strøg, de første ord i papiret, når han skulle skrive